Og velkommen til den her video. I dag der skal mig og Freja vlogge hendes fodboldkamp. Ja. Og det er så armbåndet. Og jeg er meget taknemmelig for mine gaver. Og nu vil Freja pakke sine ting. Freja pakker sine ting, og nu skal vi bare sådan slappe af. Jeg ved ikke, om vi skal spille Roblox. Freja, vil du spille Roblox? Og det gør vi bare indtil vi skal afsted. Freja skiftet, og nu skal vi opdage, hvor vi skal spille. Så er det virkelig en. Og så kommer angreb, og så kommer forsvar. Eller, jeg er faktisk vist til forsvar, men her gider jeg ikke at spille det. Kom i uger! Kom den skal du løbe. Hvor lang tid? 2 minutter. Kom, Sofia, gå imod! Godt, Maja! Flot! Ej, hvor det er flot spil. Ui. Hvor det er flot, Maja. Var det ikke 3 minutter over? Nu. 3 minutter over til. Og så hvad vi skal lave. Ja. Eller jeg kan også sige, hvad vi skal lave. Du siger eller jeg kan godt sige det, fordi det er lidt rigtig sådan. Okay. Altså, velkommen til vores kanal. Du snakker. Okay, og nu vil Freja pakke sine ting. Freja, mit hår. Min fejl. Ja. Peace out, guys. Ny klip.